Mit navn er Louise Henskavl, og jeg er udstiller her på udstillingen i Janusbygningen, som åbner på lørdag den 28. marts. Og det er forskudstillingen PT, aktuel samtidskunst, som løber fra lørdag og godt en måned frem. Jeg arbejder stort set udelukkende i porcelæn, fordi mit medie er porcelænsfiguren. Og jeg oplevede på et tidspunkt, at porcelænsfiguren kun fik lov at spille på en meget lille, et meget lille område af det spektrum, som hele fortællingslinjen i virkeligheden er. Så det var den idylliske, søde porcelænsfigur, som vi opfattede som den eneste gyldige, eksisterende porcelænsværk. Men det gik op for mig, at hele det spektrum, det ender her i det sorte, usiviliserede menneske, som vi også alle sammen har en del af i os i større eller mindre grad. Hvor jeg tænkte, at det er min rolle at vise hele mennesket. Så bliver vi ikke kede af det, fordi der er ingen af os, der kun er det her idylliske, søde menneske. Og så bliver man utilfreds med sig selv, fordi at det er en umulig standard at leve efter. Så hvis jeg viser alt det andet, det der er grimt og modbydeligt, så håber jeg, at vi bliver lidt glade alle sammen. Selvom det er hårde beskeder, jeg kommer med. Værkerne er så lagt i et mytologisk område, så det virker ikke intimiderende, de fortællinger. Der sker, eller det gør det muligvis for nogen, men der er i hvert fald muligheden for at aflæse fortællingen og lege med. Og de er alle sammen porcelæn naturligvis, fransk porcelæn. Og jeg oplever tit, at når man kommer tæt på dem, man skal meget tæt på dem for at se, hvad det i virkeligheden er, der sker. Så det kunne selvfølgelig være dejligt, hvis nogen har lyst til det.